Når fiskeriet står på dagsordenen, kommer man også stærkt ind på følelser. Mindre end 1.500 familier i Grønland er fiskerfamilier. Når fiskeripriserne daler eller kvoterne bliver mindre, så intensiveres debatten også. 88% af de indtægter, vi får ved eksport, kommer fra fiskeriet. Velkommen til aftenens debat. Hvordan ser fiskeriets fremtid ud i Grønland? Vi har flere partirepræsentanter, der går til valg til Inatsisartut-valget her til i aften. Bent Sørensen fra GR, velkommen hertil. Først så vil jeg fokusere på dig, hvor stenbiderroven har været på dagsordenen. Er det korrekt, at det er en? Først så vil jeg lige nævne, at vi har mange udfordringer i Grønland. Og vi skal også have økonomiske midler for at få samfundet til at køre. Og der har fiskeriet en meget vigtig rolle. Under denne valgturné, der har vi været at fokusere. Har vi fra GR's side været at fokusere på et bredt forlig, hvad angår fiskeriet. Og der er økonomiske midler meget vigtige. Og herunder er det også meget vigtigt, at samtlige interessante impliceres i arbejdet, og så skal man også kunne lave rammevilkår, som er til at stole på, således at økonomien stabiliseres under denne valgkamp. Det er ikke kun under denne valgkamp, at dagsordenen har handlet om fiskeri. Og når fiskeriet kommer på dagsordenen, er der jo mange emner, der kommer på banen. Og når det sker, så lægger vi også mærke til, at der i forbindelse med stenbiderrogn-produktion, at det er ikke så givet, at der bliver smidlet til det. Vi har fået fortalt af en af vores medlemmer, at og det er at Polar Seafood, der har solgt stenbiderrogn til 20,50 kroner sidste år per kilo. Så det der med, at stenbiderrogn kan sælges for 400 kroner per kilo, er for meget. Da de solgte det, så har de givet 30,5 kroner per kilo. Og det med det havde mistet cirka 1,5 millioner kroner. Der er nogle varer, som sælges meget dyrt. Og når man undersøger, så er prisen i Danmark 300 kroner. Momsen fratrukket. Hvor kommer de penge fra det der med, at der er nogen, der vil sælge stenbiderrogn for 400 kroner? Vi køber stenbiderrogn for 400 kroner per kilo i butikkerne. Det, som fiskerne har fået ud af det, er cirka 17,90 kroner per kilo. Stenbiderrogn eksporteres herfra, uden at blive forberedt.
kunne vi godt have produceret det her til lands, og vi er nødt til at komme det her til liv, så vi ikke kun snakke, men handle, og så hvordan vil I realisere det? Det kan ikke realiseres i morgen. Der er mange ting, der skal forarbejdes. Vi skal skære ned på vand- og eludgifter, og så skal vi have et sted, hvor vi kan producere stenbiderovn. Er det realistisk, at vi producerer stenbiderovn? Det kan det jo sikkert. Og så snakker vi også, at bliver der jo også talt om anlæg, fiskerianlæg, indhandlingsanlæg hvert år. Og en af de ting, som vi ikke kan ignorere, det er, at der er lang tid til fiskerimarkederne, eller til verdensmarkederne fra Grønland. Og det er dyrt at sælge. Kan vi producere stenbiderovn fuldt ud, således at vi eksporterer det og forbereder det til eksport her til lands? Verdensmarkedet er jo således ude i verdensmarkedet med hensyn til stenbiderovn, at MS, at de produkter, der sælges MS, er baseret eller er mærket med MSC. Hvordan kan I tilrettelægge produktion? Vi har behov for at sætte certifikater. Vi kan ud fra politisk side bestræbe os på at have et bæredygtigt erhverv, fiskerierhverv. Og eftersom stenbiderovnsprisen er dalende, så skal vi have organiseret produktion. Hans Enoksen, du er ikke politisk ny, men jeres parti er nyt. Hvad mener jeres parti med hensyn til det emne? Det er ikke kun stenbiderovn. Vi snakker om stenbiderovnen nu. Jeg har svært ved at forestille mig, at stenbiderovn vil koste 400 kroner per kilo. Udgifterne er meget høje og skal justeres. Vi er nødt til at tale om kostægte priser. Det er meget vigtigt, at vi laver den fulde produktion af råvarerne her til lands, og økonomien er jo nedadgående. Og vi skal til at arbejde for, at vi samarbejder om, hvilke mål vi kan nå. Hvad vil I gøre i jeres parti med hensyn til fiskeriet? Så har vi jo deltaget i debatter og har også erfaringer. Også med hensyn til stenbiderovn. Så frem vi kan nå en bedre pris, så gør vi jo det. Det skal ikke kun være os, det skal politikerne og organisationer også være med til at komme med deres meninger. Det er vigtigt. Der er ingen, der kan komme udenom samarbejde. Har du selv nogle forslag? Jeg foreslår, at vi i stedet for at slås om meninger, skal arbejde sammen med organisationer om, hvordan vi nedsætter priserne. Poul Hansen, Demokraterne. Hvad er jeres mening om, hvad er jeres tanker med hensyn til stenbiderovn? Vi synes, det er vigtigt, at vi får MSC-markader på. Det, at der er fokus på stenbiderovn fra biologernes side, og at det skal MSC-certificeres, er godt. Og det er også vigtigt, at det bliver indhandlet her til lands, også bliver produceret og eksporteres. Der er jo også nogen, der siger, at det kan betale sig. Det er
dyrt, også fordi fragtpriserne er meget høje. Indhandlingspriserne bliver forhandlet af organisationerne. Det vi skal gøre, det er, at vi investerer, og så frem på, vi på længere sigt skal kunne producere det, så skal vi nedsætte priserne. Altså fragtpriserne. Bhakti Inuit, hvad er jeres mening om stenbiderovn? Først er det vigtigt at sige også, at MSC markering, eller det at sætte MSC-markader på, er jo indført i Grønland. Og så skal vi også forvente, at det også bliver indført for andre fiskearters vedkommende. Stenbiderovn er jo noget, som er en råvare, som produceres afhængigt af hvilket tidspunkt, altså primært om foråret og nogle gange om efteråret. For det første, hvis der skal startes nye indhandlingsanlæg, så er det vigtigt, at der fra politisk side også organiseres således, at der forberedes på planlægning med henblik på udvikling, og at de også viser, at de har evne til at udvikle. Er det sundt? Stenbiderovnspriserne er jo vekslende. Det ændrer sig med tiden. Og når der for eksempel ikke handles for meget stenbiderovn, så falder priserne jo også ned. Men når man sammenligner med torskepriserne, så var fiskernes økonomi reddet af stenbiderovnindhandling. Vi bør jo så også være bedre til at handle. Eller være dygtigere til at handle. Og så skal vi også kunne bane vej for bedre eksport, og hvis vi ikke gør det, så vil vejen være nedadgående, og det er derfor vigtigt, at vi skal være med. Vi skal være bedre til at handle og være bedre til at føre dialog. Der er også nogen, der siger, at der er cirka 200 fiskearter i det grønlandske farvand, og der er kun cirka 10, som produceres. Finn Carlsen, I bliver ved med at sige, at der skal lave fornyelse. Har I tænkt på, hvor mange slags fiskearter, der kan produceres? Havstrømmen ændres jo også i og med klimaforandringerne, og derfor er der nogle fiskearter, som forsvinder, og hvor der i og med, at der også er nogle nye, der kommer frem. Der er for eksempel muligheder, eller vi kan for eksempel nu se, at der er store potentiale for at fiske makrel. Derfor mener vi fra Siumuts side, og det er også et bevidst mål, at der skal bevilges flere penge til Naturinstituttet, fordi vi skal vide mere om vores farvand. Og det er også sådan, at vi kan være meget mere klar til at vide, hvad vi skal producere, hvilke fiskearter vi skal producere. Hvad er realistisk for, ifølge GA's mening, at producere af fiskearter, eller hvilke fiskearter, der kan produceres? Vi hører jo også om, at der er nogle fiskearter, der sælges til høje priser andre steder i verden. Vi kan for eksempel tage søbindsvin op, og hvis du vil have den bedste pris, så kan du for eksempel lave en flødeskumskage og så se, hvordan den ser ud, hvis du vil sælge søbindsvin til Japan. Det er dejligt at høre, at der er nogen, der snakker om mål, og det er også rart, at der er nogen, der har nogle politiske moderater hører om, for eksempel når politikere tager politiske beslutninger, så er det også
vi vil meget gerne deltage i, hvad der er muligt, og hvad der ikke er muligt at realisere. Det er jo også således på den måde, vi finder ud af, hvad vi er gode til at lave, og vi ikke er gode til at lave. Formanden for det økonomiske råd, Torben M. Andersen, har vi har fået ham til at komme med en udtalelse af fiskeri. Jeg ser, der er et vækstpotentiale, men igen, hvis vi diskuterer det store spørgsmål altså hvis fiskeriet kan udvikles, men selvstændighed kan ikke finansieres via fiskeriet. Men det er selvfølgelig summen af de her ting, der gør interessant. Fiskeriet vil stadigvæk være meget vigtigt. Det siges her, at fiskeriet alene ikke kan løfte vores fremtid økonomisk. Det er klart, at er der grænser for, hvor meget vi kan bygge vores økonomi på fiskeriet. Men her der drejer det sig også om hvorledes vi indretter vores arbejdsmarked. Hvad er det for en arbejdskraft? Hvor meget arbejdskraft har vi brug for inden for det her område? Også innovation, det at kunne udvikle, er helt nødvendigt inden for vores egen fiskerisektor. Når vi satser så meget på fiskeriet, når fiskeriet spiller så stor en rolle i vores økonomi, så må vi også tage de uddannelser, der er nødvendige, med i spørgsmålet. Og vi må tage de betragtninger, der også har været vi har været lidt inde på, omkring de nye fiskearter, kommer til vores farvande. Lad os på en eller anden god måde skabe de rammer og muligheder, som vi kan, også for de næste generationer af medarbejdere inden for fiskerisektoren. Hvad mener at det slut? Jamen, selvfølgelig kan vi lære meget af andre nationer. Og jeg mener også, at vi har gjort det i forløbet indtil nu. Vi må jo nødvendigvis kigge på, hvilke fiskearter der er økonomi i, hvilke fiskearter, og hvor mange er der, hvor store mængder. Her bliver det jo nævnt i indslaget, at vi må se at få mere ud af fiskeprodukterne, og i stedet for den smid-ud-kultur, som vi i høj grad har anvendt indtil nu. Hvordan kan vi bruge vores produkter bedre? Hvordan kan vi bruge vores ressourcer bedre? Hvis vi giver vores fiskere bedre muligheder for at kunne indhandle til disse fabrikker og selv forædle produkterne på disse fabrikker, landbaserede virksomheder. Hvorledes med demokraterne? Hvad mener I om, hvordan kan vi udvikle det her? Vi kan ikke sidestille andre nationers muligheder med vores egne direkte. Men hvad med fremtid? Vi ved, at der er rigtig mange mennesker arbejder inden for fiskerisektoren her i Grønland. Så derfor er det nødvendigt, at vi bruger den styrke, vi har, til at kunne videreuddanne, til at kunne raffinere den viden, som vi har her i landet allerede. Hvad med Bartine eller Rakhans Enoksen? Jeg er helt sikker på, at vi kan placere fiskeriet
en meget stærkere position her i samfundet. Hvordan? Ved at udvikle infrastrukturen, ved at udvikle, hvordan vi bruger de spredte bebyggelser, vi har, de spredte områder, vi har. Der er områder i Østgrønland, Tasiilaq, Raamain og Iltorqut, hvor der ikke er den nødvendige ekspertise og kapacitet. Hvordan kan vi så bruge det bedre? Der er mange fiskeområder, potentielle fiskeområder, som ikke bliver anvendt. For eksempel er der blevet givet en kvote på 100.000 tons makrel. Der er kun indhøstet 22.000 tons. Hvad er det så, hvad det skyldes? Det er simpelthen den der total administrative styring af det hele, der gør det. Og hvis vi giver løs, selvfølgelig under de restriktioner, der måtte være, så kan vi løfte fiskeriet. Jeg kan sagtens være enig i formanden for Fiskerirådets betragtninger. Men vi må også sætte spørgsmålstegn ved, hvorvidt fiskeriet alene kan opbevare den nødvendige økonomi for at opretholde det grønlandske samfund. Vi ved, at fra det tidspunkt, vi fanger fisken, og til det tidspunkt, det bliver solgt i en eller anden forretning ude i Europa eller rundt i verden, så er værdien steget i betragtelig omfang. Her er det også spørgsmål om, også at vi muliggør og smidiggør de forhold, som fiskerne og de mennesker, der arbejder i forbindelse fiskeriet, med hensyn til elpriser, med hensyn til vandpriser, fordi en investering vil kunne betale sig i sidste ende. Vi ved, Ben Sørensen fra GA, men det skal jo ikke være sådan, at vi selv, eller det er jo ikke sådan, at vi selv kan styre hele den økonomiske proces. Nogle gange ser vi, at efterspørgslen, og mange gange ser vi, at efterspørgslen er den afgørende faktor. Hvad er det, forbrugerne vil have rundt omkring? Og det er forskelligt fra land til land. Derfor er det nødvendigt, at vi er meget mere synlige rundt omkring med de produkter, som vi kan tilbyde. Nu partiet. Vi regner bestemt med, at vi i de næste 10 år i hvert fald vil være afhængige af fiskeriet som den økonomiske vigtige partner i udviklingen af Grønland. Derfor måske kan vi nå frem til, hvis vi kan bruge vores produkter her på Grønland, fryse det ned, eksportere den, sejle den ud fra Grønland. Og det vil sige, vi har jo det bedste vand i verden her i Grønland, så derfor vi har den reneste luft og miljøet i det hele taget. Så derfor er jeg sikker på, at hvis vi fortæller den historie, så vil det være en kæmpe mulighed, som vi stadig ikke har brugt til fulde endnu.
Hvis vi ser på en enkelt fiskeart eller en fiske, så må vi også lære at forædle den der fisk. Og kan også blive æde. Det jeg hører her er jo nogle områder, som vi har hørt før ved tidligere valgkampe. Men det vi har brug for, så er det innovation, så er det nytænkning. Hvis vi skal forhøje værdien af de levende ressourcer, vi har i forhold til vores fiskeressourcer, så må vi tænke nyt. Og derfor er vi fra IA meget åbne overfor at ændre de regler, vi har omkring elforsyning, vandforsyning til de produktionsvirksomheder, der findes langs kysten. Og måske også forhåbentlig i fremtiden. I Inuit Ataqatigiit har vi for eksempel i Diskobugten, at vi i Diskobugten, som er et stort fiskeriområde, etablerer en institution, hvor man kan få al den viden og al den lærdom, som er nødvendig for at kunne udvikle hele fiskerierhvervet. Og inden vi går over til næste emne i aften, så siger vi tak til Ben Sørensen fra GA. Vi tjener jo rigtig godt på hellefisk herhjemme. Hvis vi kigger på de indtægter, som det grønlandske samfund og landskassen får, så hver krone ud af 4 kroner kommer fra hellefisken. Og her kan vi se forvaltningsområdet i Diskobugten på kortet. Og ligeledes er der også et forvaltningsområde omkring Uummannaq, selvom vi ikke kan se det. Og her ser vi forvaltningsområdet i Uummannaq. Og det her hellefiskeriet foregår. Og som det tredje har vi også i Upernavik område, forvaltningsområder, geografiske områder, hvor der er fri fiskeri efter hellefisk. Og med hensyn til det spørgsmål, så har vi inviteret Henrik Sandgren fra KNABK. Hvorledes var det, følte I, hvordan det var at slippe hellefisken fri, om man så må sige, i Upernavik-området? I var meget imod det. Selvfølgelig var det fristende bare at sige ja tak. Men når vi har at gøre med arter, som der er begrænsninger på, som der laves biologisk rådgivning og grænser af fangst på, så har vi jo gentaget en lejlighed at påpege, at der er forskellige holdninger til de TSC-beslutninger, der bliver truffet. Vi kan ikke bare lave TSC uden at tage hensyn til fiskeriet i de forskellige egne af Grønland. Hvorledes forholder Atassut sig til spørgsmålet? Det er jo sådan, at disse forvaltningsområder er meget nøje
afgrænset. Er I enige i den forvaltningsstruktur, der er blevet indført? Nej, vi er ikke enige i det hele. Men vi må hele tiden i de her spørgsmål, hvor vi i et meget tæt samarbejde med fiskere og fangerforeningen KNAPK blive enige om, hvad der er bedst det pågældende sted og på det pågældende tidspunkt. Meget kort spørgsmål. Kan I godkende det der med, at man bare laver de streger på kortet, og så siger, og her er der fri fangst, og her er der ikke fri fangst? Vi fra Nalarq-partiet har godkendt denne metode, fordi vi kan jo se, at der er rigtig mange fiskefartøjer, som har måttet lægge til land og ikke har mulighed og ikke har råd til, eller ikke har de økonomiske muligheder for at kunne ud og tjene penge på det her. Selvfølgelig bliver det jo reevalueret hele tiden. Hvis der skal være en sikker udvej af det her, så må vi igen vende tilbage til, hvordan vi ordner hele vores fiskeripolitik. Vi ved, at den gældende fiskerilov i dag skaber rigtig mange problemer med det til følge, at der er rigtig mange fiskere, der må gå på land. Og hvorledes tænker I omkring den frie hellefiskefangst oppe i det nordlige Grønland? Vi er ikke enige i det. Vi mener ikke, at der er styring nok på det. Jeg ved, at det blev vedtaget. Og som jeg husker det, så var det ikke landsstyret eller naalakkersuisut, der direkte havde det forslag på bordet. Men det er nødvendigt, at vi i dette spørgsmål og andre spørgsmål omkring fiskeriet tager de mennesker, som direkte har noget med fiskeriet at gøre, det vil sige fiskeriets organisationer og selve fiskerne, der tager ud på havet for at fange de fisk. Vi håber meget, at vi i dette spørgsmål kan finde et godt samarbejdsleje omkring hele dette komplekse spørgsmål. Siumut, hvad mener du omkring fri fangst af hellefisk i disse områder? Både ja og nej. Jeg har været imod det. Men der har været grunden til at den beslutning blev taget. Det er jo ikke rigtig mange, det er jo ikke så mange fiskere, det drejer sig om. Det vil sige, at du er imod partilinjen. Med hensyn til er du imod partiet i det her spørgsmål? Omkring Diskobugten, så har jeg anmodet partiet om, at jeg gerne vil have den frihed til at kunne afgøre de bestemmelser, der gælder for Diskobugten for eksempel. Men Inatsisartut besluttede noget andet. Men vi ved jo også, hvordan det er i det nordligste Grønland, afhængig af årstiden. Det er meget svært at fiske på visse tidspunkter af året. Som jeg sagde både ja og nej til det spørgsmål. Jeg vil meget gerne først og fremmest tale med om, at vi har en direkte dialog med fiskerne. Jeg mener ikke, at den her ordning med en fri hellefiskekvote er en god løsning. Vi kan jo ikke overhøre, hvad KNAPK har budskaber, fordi de har deres meldinger direkte fra fiskerne. Det er ikke den korrekte vej at gå.
Vi må finde en metode til en måde, eller vi må finde en måde, hvorpå vi alle sammen i enhed kan nå frem. Alle de involverede, alle interesserede parter i det her spørgsmål, for at nå frem til rigtige resultater. Lad mig først sige fra Parti Inuit. Vi er fra Parti Inuit ikke enige i, at der er frie kvoter. Og jeg er heller ikke selv enig i det. Vi har jo de regler, som vi har i dag. Og det, der ikke bliver sagt i dag, det er jo ikke os som fastboende, som er fiskere. Der var en rapport eller en bog, der kom ud i 2006. Så kan vi jo se, hvordan forholdet mellem andre havbaserede levende ressourcer og hellefisk i det her tilfælde er, hvor meget der sæler og andre arter æder af denne fisk. Det er ikke det, vi diskuterer. Hvad mener du fra KNAPK? Jeg må sige, og for det første, det er selvfølgelig helt nødvendigt og en basis for vores eksistens, at der bør være nogle regler gældende omkring hellefisk. Vi har også set, at et land uden et omliggende hav, som Schweiz, har været ene og blande sig omkring de regler, som bliver fastsat internationalt, omkring nogle kvoteregler osv. Men hvis vi kommer ud i en situation, hvor eksporten af hellefisk bliver forhindret på grund af de der åbne kvoter, så er det så risikerer vi, at vores efterkommere overhovedet ikke får mulighed for at tage på hellefiskefiskeri til et udkomme, til økonomisk udkomme. Det er et politisk spørgsmål, så jeg håber rigtig meget, at dette spørgsmål vil blive afklaret i forbindelse med valget, i forbindelse med dannelsen af nyt Naalakkersuisut. Efter hvad vi ved af, det er, at der blandt andet foregår politisager omkring, hvem der må fiske, og hvem der ikke kan, og så videre. Det er vigtigt, at hvis vi skal have en politisk styre, som KNAPK-formanden siger, så må vi forstå også her i landet, at det er et utroligt sårbart, et meget ømtåligt emne i forbindelse med vores økonomi og i det hele taget økonomisk udvikling. Udover KNAPK's udsagn, så er det også nødvendigt, at hvis vi ønsker at udvikle fiskeriet som en økonomisk søjle i det her samfund, så mener vi, at vi må finde en eller anden formel, hvorpå det her stadige skænderi eller diskussioner eller debatter eller uenigheder omkring tildeling af kvoter stoppes. Politisk er det nødvendigt. Har det baggrund i, at et politisk flertal havde en meget hurtig afgørelse omkring fiskeripolitikken her i Grønland. Og det er den manglende diskussion og debat, der er skyld
i vores situation der. Jeg regner ikke med fra Siumut, at disse herskende forhold ikke vil ændre sig sådan umiddelbart. Der er nogle fiskere, som ikke kommer til Østgrønland. Og vi bør tænke på, hvor vi sætter grænser for fiskeri. Og herunder hvor vi tænker meget nøje over, hvordan vi sætter grænser for kystnært fiskeri eksempelvis. Kvoterne bliver opbrugt meget hurtigt. Hans Enoksen. Så hvis nu du kommer ind i regering, vil du så være med til at ændre dette her? Vi vil tale ordentligt med fiskerne. Dem, der var i regering fra 2009, gjorde stor skade for hellefiskebestanden. Organisationen sagde ellers, at vi skal forvalte på en ordentlig måde, men det blev der ikke gjort. Men hvis vi nu kigger fremad, vil du så være med til at ændre? Ja, det vil jeg. Hvor der skal være en forståelse mellem fiskerne og mellem organisationerne, så vi kan sove i fred, således at der er arbejde til fiskerne og fangerne og arbejderne. Jeg vil gerne understrege, at vi kom ind i regering i 2009, så var der uacceptable vilkår. Og under Hans Enoksens formandskab i Naalakkersuisut, så var der nogen, der havde foreslået, at 1.500 fiskere skulle overgå til mineindustri. I 2008 var der under politisk-økonomisk beretning, at fiskeriet ikke skal være det primære erhverv, som støttes af Naalakkersuisut. Vi arbejder for, at vi fortsætter med forvaltning af fiskeriet, som er blevet indført gradvis i mange år, og det er også vigtigt, at fiskeriet også forvaltes på en forhandlingsmæssig måde. Selvom KNAPK er imod ubegrænset hellefiskeri, så siger Kystnær Fiskeriforeningen godt for ubegrænset fiskeri. Der er givet mulighed for en kontinuerlig fiskeri, eller mulighed for kontinuerligt at erhverve sig som fisker. Og det kan ses, at fiskeriet ikke kun køres de første 5 måneder af året, men også for resten af året. Det er det, der er det positive ved det. Hvad vil du sige til det, med Sytteres PK's udtalelse? Naturligvis er det glædeligt, at der er mulighed i forbindelse med, at der ikke er fiskemuligheder.
Men det vil være endnu mere positivt, hvis der blev en ordning, hvor alle kan få en fast kvote, noget der gælder for alle og enhver. Det har der også været tale om, at alle skulle behandles lige, da kvoterne skulle indføres. Fordi der var dem, der eller kystnære fiskere, de fik kastet grams om mængdesygt. Altså der var den første mølleprincippet. Vi går til valg på at få komme ind i regering. Vi har ved alvorlige politiske fejl skabt konflikt mellem fiskerne. Tidligere har det været sådan, at de har kunnet fiske i tryghed, men vi har tabt det, fordi organisationerne ikke blev hørt for at sikre arbejdspladser og for at skabe erhverv for fiskeriet. Det er ikke sket. Der er mange fiskere, som har været nødt til at sælge deres kvoter for at kunne klare sig. Og dem, der ikke er fiskere, har fået kvoter på grund af, at de har penge, og det skal ændres, og pengene skal tilbage til folket. Man kan ikke bare forhandle sig således, at der er nogle få, og dem med penge får gavn af det, af kvoterne. Det er uhyre vigtigt, at man arbejder sammen med organisationerne. Vi har forsøgt at lave politiske ordninger fra 2009 til 2013. Folkets tillid imellem sig er blevet ødelagt, og hvis der skal ændres noget, så skal interessenter, såsom KNPK og organisationer og kommuner, være med i dialogen. Det der med at dele kvoter ud. Vi skal lige kigge fremad. Lad os lige kigge fremad. Fiskeriloven skal fornyes, så den er up to date. Herunder skal der også være kvotering, måder at kvotere på. Det som KNPK siger. Så frem til alle joller skal have kvoter, så skal kvoterne også forhøjes, hvis alle skal have kvoter. Kvoter skal forhøjes. Poul Hansen fra Demokraterne, hvad mener I? Vi er fuldstændig enige i, og som sagt før, så er det vigtigt, at medlemmerne også høres, og det er også ud fra deres ytringer, at de kommer med deres ord. Vi skal ikke blive ved med at kigge tilbage og snakke om de ting, der er sket. Vi går til valg på nu, fordi vi med hensyn til fiskeriet skal samarbejde, og at vi betragter fiskeriet som det primære erhverv. Og det er nødvendigt, at vi er enige om, at vi har et fælles mål med hensyn til fiskeriet. Vil vi være med til fra Siumuts side, at man uddeler kvoter til fiskerne? Da jeg blev naalakkersuisut for fiskeriet, rejste jeg den 4. februar, og jeg havde møder med de 3 forskellige forvaltningsområder, møder med fiskerne. Ved samtlige møder var samtlige mødedeltagere enige, at der skal uddeles kvoter. Der var en enkelt, der ringede fra en bygd og sagde, at han ikke var enig. Jeg sagde, at jeg ikke ville. Jeg sagde, at vi skulle arbejde sammen, sådan at vi gik i fælles trav.
Alle de ting, som i gang, tiltag, som vi startede på, er blevet stoppet på grund af valget. Vi har været i tæt dialog med brugerne. At der vil I være med til at dele kvoter ud til fiskerne? Der har altid været et ønske om at få uddelt kvoter. Hvis der nu var... Altså det er vigtigt, at så frem vi skal køre politisk på en ro med, så var partierne og organisationer 100% enige. Sådan en enighed kan nås, når der forhandles og forstås, når man forstår hinanden og samarbejder godt. Vi er fortrøstningsfulde med hensyn til fremtiden af Dasut. Det at uddele kvoter er ikke den eneste løsning. Vi skal se på hele fiskeriet, og vi skal også se på alle de arter fisk, der kommer. Vi kommer til at producere. Så vidt jeg kan høre, så er det jo også råd, at der er nogen, der vil gøre noget ved fiskeriet. En hver form for reform kan vi aldrig komme udenom. Ikke mindst med hensyn til med hensyn til at give kvoter til små fiskere. Og når der skal gøres noget, så skal alting jo hænge sammen, hvis det skal kunne forsvares. Det er også vigtigt, at der indføres kombinationsfartøjer. Så der skal være mulighed for, at der er nogen, der har mulighed for, at fiskere ikke bliver færre, men giver plads til flere fiskere. Rejerne er nu MSC-certificeret, og det, der er meget vigtigt, det er, at der udføres bæredygtig fiskeri. Vi kæmper for, at hele fisk skal MSC-certificeres. Som om, at det går i stå. Naturligvis må jeg så sige, at det er ikke noget let mål, og det vil også blive påvirket, og det bliver jo også nogle gange også trukket i langt drag på grund af biologernes vurderinger. Men det respekterer vi. Men der er jo også mange krav, hvad det angår. Derfor synes vi, det er ærgerligt, at det er sådan, som det er. Men arbejdet skal udføres. Hans Enoksen. Hellefisk kan ikke MSC-certificeres på grund af ubegrænsede kvoter. Altså, vi har ikke nogen sufficiente dokumentation for. Der er kun blevet foretaget meget få undersøgelser. Vi ved ikke, hvordan vilkårene er i Østgrønland eller i Randerområdet. Og vi ved heller ikke helt præcis, hvordan forholdene er fra Ubangnavar sydover. Jeg plejer altid at sige, at så fra man skal indføre MSC, så skal det være afklaret overfor fiskerne, at vide, hvilke oplysninger der er, og så skal der også gives tilstrækkelig dokumentation. Hvordan sikrer vi os, at de nødvendige informationer, den nødvendige viden, det gør vi gennem at finde en formel, hvorpå vi kan indhente den viden og de erfaringer, som fiskerne selv har, og overgive dem til biologerne. Er det sådan, at biologerne kan vi ikke stole på? Nej, men
Vi ved jo også, at vi har været, fiskerne har været rundt omkring i farvandet, hvor der aldrig har været hellefiskefangst, og for at prøve tingene af. Og jeg mener også, at disse fiskere, som arbejder, som lever af det, også kan betragtes som biologer. Hvorledes med IA? Vi må selvfølgelig kigge tilbage og se, hvis vi har taget nogle forkerte skridt fra 2009, så må vi rette op på den. Og det er også det, vi har forsøgt på at arbejde for. Vi kan også regne med, at dette arbejde omkring hele fiskeripolitikken og alle de dele, der er af en fiskeripolitik, vil det tage nogle tid at rette op på og få noget enighed om. Og derfor siger vi fra vores parti, at vi gerne vil etablere et system, hvor vi har en kvotebank, kan man vel kalde den, hvor man kan søge om kvoter. Og det vil sige, at de penge, der er i omløb omkring fiskeriet, også i forbindelse med den her kvotetildelingsordning, kan bruges til yderligere undersøgelser og yderligere studier inden for fiskeriet. Og hvis vi skal, hvad vi jo skal, revidere vores fiskerilovgivning, og det skal vi jo, så må vi bevilge det nødvendige behov, hvor får de penge fra. Og det er blandt andet det, der ligger blandt meget andet bag tankerne om en kvotebank. Fra Siumut omkring MSC, en certificering af bæredygtig fangst af fisk. Vi har jo set, at når vi har gæster udefra, så vi har besøg fra EU og siger, jamen altså, I har et kæmpe havområde, det kan da aldrig være noget problem, at I fanger for meget. Der er ikke så få mennesker i landet, og der er et kæmpe havområde. Men derfor er det jo sådan alligevel, at vi er der er mennesker, der er borgere på kysten, der er afhængige af fiskeriet i deres daglige liv, i deres daglige økonomiske behov. Men det siges, at denne manglende kvotefastsættelse på hellefisk, som vi har talt om tidligere, jeg mener bestemt, at dette er uacceptabelt. Jeg er helt enig med Hans Enoksen. Det er noget, vi har diskuteret det spørgsmål mange gange. Derfor må vi gå grundigt ned i en studie af, hvad er det, der har muligheder, hvad er det, der er begrænsninger. Poul Hansen, hvad er demokraternes bud på hellefiskespørgsmålet? Hvis vi skal sælge vores produkter på international plan, for eksempel reje, så må vi have baggrund og basis i en direkte viden og en konkret viden om, hvad vi har, hvad der er muligheder og hvad der er begrænsning. Det er vores baggrund. Hvis vi ønsker at indføre MSC-certificering på vores produkter, så må vi finde ud af, hvorledes vi opfylder de krav, der findes. Og det gør vi for vores kommende generationer. Vi kan ikke drive rovfiskeri her i Grønland.
Vi ved også, at der er visse fiskearter, som fluktuerer fra årgang til årgang. Hvor meget vægt ligger hvorledes stiller at det synes, så er det spørgsmål om MSC-certificering. Jamen, der er jo allerede certificering på rejerne. Hvad med hellefisken? Vi får jo en gang med skylden for, at vi driver rovfiskeri, at vi ikke holder os til de regler, som vi trods alt har her. Så derfor er det nødvendigt, hvis vi skal opnå en MSC-certifikation på hellefisk, at vi nøje følger de regler, der er udstukket fra politisk side med biologernes rådgivning. Vi må simpelthen bane vejen for, at vi i forbindelse med en accept af en MSC-mærkning må finde de metoder og de resultater, som gør, at vi får den her MSC, fordi den er vigtig internationalt. Hvorledes med parti Inuit MSC, hvad er jeres holdning til mærkning af disse fisk fanget på bæredygtige grundlag? Det har vi jo allerede. Vi ved jo også, hvor mange hellefisk, der bliver fanget om året. Det er 125.000 tons hellefisk bliver fisket op i de grønlandske farvand. Men det er kun 25.000 tons, en femtedel af dette tal, der kommer os til gode. Det er også i det hele taget, det er også med at indhandle på land, så vi kan skabe nogle arbejdspladser. Vi er selvfølgelig helt enige i hele filosofien bag MSC-mærkninger. Tak skal du have. Henrik Sandgren fra KNABK. Indimellem er jeg lidt utryg ved, at MSC måske bliver taget så alvorligt, som jeg kan høre. Det er utrolig vigtigt ude rundt omkring på det verdensmarked med dette MSC-mærke. Rejerne, dem kommer vi tilbage til. Hvorledes forestiller jeg, at hellefiskefiskeriet og hellefisken i Grønland kan opnå en MSC-mærkning? Det er vigtigt her, at vi igen samarbejder, både med de organisationer, vores egen og andres, og de krav og de behov, der er på international plan, dem må vi opfylde i et samarbejde med den politiske verden. Og vi skal vide, og vi skal have den nødvendige viden, for at kunne tage de rette beslutninger. Og i aften er jeg glad for at høre, at der er nogen, der er rede til at bevilge flere økonomiske midler til at videre fortsætte dette arbejde og påbegynde nye initiativer. Det er vigtigt, at vi alle sammen er klar over, hvorledes fiskeriet fiskeriet er simpelthen grundlaget for vores økonomiske udvikling. Det er vort økonomiske fundament. Vi kan selvfølgelig blive ved med at tale om hellefisk hele aften, men vi skal over til et nyt emne inden for samme felt. Som vi sagde i starten, så er fiskeriet en økonomisk uundværlig del
af vores økonomi, og det er rejerne primært, der spiller den store rolle. Vi kan se på denne graf, hvorledes hellefisken og rejerne og fordelingen af de fiskearter, fordeling og hvor meget betydning de har. Vi kan jo se omkring rejefiskeriet, så er det meget få private, der beskæftiger sig med det i dag. De TAC'er, de kvoter, der bliver givet til udenskærs rejefiskeri, er jo noget, der besluttes centralt. Og ifølge biologernes rådgivning, så betyder det, at der er flere rejeforekomster rundt omkring Grønland. Og efter at gå en APK's mening, så mener vi, at vores opfattelse er, at man bør dele op med 50% indskærs fiskeri og 50% udenskærs. Hans Enoksen, hvad med den der ordning 50-50, 50% til hver? Ja, det kan godt være grundlæggende enigt. Vi ved jo, hvilke ændringer, der er sket gennem årene. Hvor mange er der af de private producenter og fiskere, der beskæftiger sig med rejefiskeriet? Det er korrekt, at det er de store selskaber, og de også offentlige ejede selskaber. Hvordan skal vi involvere de private, der har lyst til at gå ind i det her erhverv? Hvordan får vi animeret de unge til at være med i det her arbejde? Selvfølgelig kan selvstyret i sig selv ikke selv drive disse organer. Royal Greenland har sin egen bestyrelse. Royal Greenland kører deres eget forretningskoncept. Så vi kan ikke hele tiden blande os fra politisk hold og sige, nu skal I gøre sådan, jamen hvordan? Vi må privatisere disse trawlere rundt omkring, således at fastboende kan arbejde med i fiskeri, i fiskeri som omkring rejefiskeriet. Jamen, man kan vel ikke bare sige, at her får en trawler, så er det bare at komme i gang med at tjene penge. Jamen, det er jo sådan, hvis du får mulighed, hvis du får åbnet en kattelem eller en mulighed for at kunne tjene dine egne penge, for at kunne drive et fiskeri, så må vi jo også tage de muligheder, der er i betragtning. Det kan være spørgsmål om, hvorledes vi laver aftaler med EU. Det er jo ikke kun EU, der samarbejde må styrkes. Vores samtaler, vores forhandlinger med EU plejer at ende i gode resultater. Og vi ved jo også, at der herhjemme findes mennesker, som er i stand til at påtage sig disse opgaver. Så de muligheder, vi må gives til befolkningen, dem, der har kræfter, dem, der har lyst, og dem, der har mulighed og evner til at varetage det der, så må de må se. Det kan ikke være meningen, at kun selvstyrets fartøjer i kraft af selvstyrets virksomhed kan fiske hele året. Hvad med det private? Har I lyst til at ændre på lovgivning omkring disse spørgsmål? Selvfølgelig er vi parat til at forhandle med de andre partier. Vi ved, at alle disse værdier, når vi snakker om dem,
har betydning for os alle sammen, for vores allesammens økonomi. Måske, som Hans Enoksen ikke var inde på, så kan vi måske gennem den kvoteordning, som jeg har været inde på tidligere, kan klare de betænkninger, som Hans Enoksen har haft tidligere på aftenen. Hvorledes med den der 50-50-ordning fra Siumut? Jeg synes, det er en rigtig god idé. Det er noget, vi har talt om tidligere, før valgkampen. Det er godt, at vi efterhånden begynder at forstå, hvorledes tingene hænger sammen. Hvorledes skal vi ændre det? Altså, selvfølgelig kan vi ændre på udenskærs og indskærs fiskeri muligheder. Disse grænser, som er i dag, skal vi fortsætte med dem? Skal vi bare fortsætte med de TSC-kvoter, som vi giver i dag? Vi ved, at udenskærsfiskeriet får en meget større TSC, end den indskærsfiskeriet får. Lige i øjeblikket er der et forsøgsfiskeri i gang, hvor vi kan se, at der er, som aldrig før, rejeforekomster rundt omkring. I vores hold. Hvordan skal vi fordele det? Ja, som jeg siger, vi må være parat til at diskutere, hvorvidt den her TSC-ordning, som vi har i dag, skal bibeholdes. Hvad synes du? Hvad mener du? Hvis vi skal bibeholde den ordning, så må vi tage med i betragtning, at kystnært fiskeri og de mennesker, der beskæftiger sig med kystnært fiskeri, får større fordele af den TSC-fordeling. Fra KABK. Jamen, de her ting, der bliver bragt frem her i aften, selvfølgelig er vi altid parat til at diskutere den, til at debattere den. Men denne tanke omkring en 50-50-ordning mellem udenskærs og indskærs, hvis vi skal kunne forsvare det, så er det vigtigste, at vi allerede fra dag 1 begynder at arbejde for ejerskabsforholdene. Et spørgsmål om 15% ejerskab. Vi ved jo, at de store selskaber, som vi har, som ejer 70% af den kapital, som der er grundlag for disse selskaber. Det er også det spørgsmål, som er utroligt vildt. Og hvis vi ikke ændrer på det, så er der kun meget få, som ønsker og som bliver tilskyndet til at tage ud af fiske efter rejer. Det, jeg tænker på fra demokraternes side, det er, hvorvidt den eksport, vi har, og den handel, vi har med rejer, vil ikke ændre sig, uanset hvordan vi inddeler farvandene med 50-50, som der bliver talt. Det, der er vigtigt, det er, at vi laver en innovation omkring også produktbehandling. Vores forslag er, at vi sætter os ned omkring et bord og snakker om, hvorledes vi gør det bedst. Vi vil ikke bruge tid på at snakke om, hvem der har de bedste muligheder, hvem der har de mindste muligheder, men for at skabe lige vilkår. Det, vi lægger vægt på, det er forhandlinger, at vi kan blive enige om,
hvor vi alle sammen er med, i forhandlinger, hvor vi alle sammen er med. Jeg er fra Atassut enig med KNABK, at de private rejefiskeres antal er for nedadgående. Men vi ved også, hvordan bestandene ændrer sig gennem årene. Og fabrikkerne på langs kysten, landanlæggene, nogle af dem lukker ned, og nogle af dem kører videre. Der er meget ustabil gang i deres virksomheder. Vi ønsker, at flere af de fastboende, at grønlændere og fastboende befolkning kan være med i dette arbejde, i denne industri. Så må vi skabe de politiske muligheder, må vi bane vejen. Lad os dog sætte os ned her efter valget, og ikke bare stå i hver sin lejr. Lad os blive enige om nogle tiltag, som er helt nødvendige. Til Inuit. Vi er helt enige i den tankegang omkring fordeling af kystnært og udenskærs med 50% og 50%. Og der er helt klare regler, spilleregler i den tankegang. På den måde kan vi efter vores mening opnå en situation, hvor der kan opretholdes et bæredygtigt fiskeri. Men lad os starte den diskussion omkring en etablering af det nødvendige lovgrundlag. Der har også været nævnt om et spørgsmål omkring procentmæssig ejerskab af disse selskaber, som har rejefiskeriet som hovederhverv. Hvorledes KNABK af de kvoter, der tildeles TAC over for rejefiskerne, tilstrækkelige? Nej, det kan vi ikke sige. Det er meget svært at forsvare, at når man tænker på så mange økonomiske midler, disse selskaber og disse firmaer, private eller offentlige ejede, ligger i hele arbejdet med at drive et rentabelt rejefiskeri. Og selvfølgelig betyder klimaet og de forskellige skiftende vejrforhold gennem året også en kæmpe rolle inden for den. Så derfor lægger vi meget vægt på, at 15% reglen kommer til at gælde med hensyn til privates deltagelse i rejefiske. Tiden går naturligvis hurtigt, som den plejer, når vi har en god diskussion. Og til Inuit. Det er på tide, at vi organiserer de nye reformer, fornyelser. Vi kan for eksempel starte med fiskernes årsdag i morgen, altså fiskernes dag i morgen, hvor vi kan starte med vores konstruktive samarbejde. Vi tror på, at der er mange fiskearter i det grønlandske farvand, som vi kan fiske og gøre nytte af, og jeg er også overbevist om, at så fremt vi udøver bæredygtigt fiskeri, så vil de kommende generationer også have mulighed for at gøre nytte af fiskeriressourcerne. Det største mål er, at der laves en organisering, der er up-to-date, så minuttet er gået. Han ser nok med hensyn til rejefiskeri og de vilkår, der er. Vil disse forbedres? Ja, de skal forbedres. Rejefiskernes vilkår skal forbedres.
Og det er også en af de mål, vi har i vores partiprogram, at det at selvstyret fisker, altså de ting, de fisker, de kvoter, de har, de skal uddeles til små fiskere. Det skal ikke være sådan, at dem, der allerede har, skal tildeles kvoter. Dem, der ikke har kvoter, de skal få kvoter, og de grønlandske fiskere skal også have mulighed for at fiske. Og vi grønlændere skal også være bedre til at hjælpe os selv. Vi står og er tilskuere. For eksempel, at hvem er ansat i de trawlere, i Royal Greenlands trawlere. Hvem er styrmænd der, for eksempel? Der er meget få grønlændere der. Bharti Nadaraq vil være med til ændringer. Inuit Ataqatigiit er enige i fremdrift, økonomisk fremdrift og udvikling, og at der familiemæssigt forædles på den måde, at vi bliver bedre til at have gavn af ressourcerne, således at der etableres arbejdspladser, og fiskerne skal også kunne regne med, at der de næste 10 år også skal være trygge forhold, der ikke gør, at kvoter og fiskebestande trues for udryddelse. Vi vil også have en dagsorden, der ikke kun går på, at der føres fiskeripolitik fra dag til dag, og det skal gøres i samarbejde med fiskerne. Så går vi videre til Siumut. Siumut går ind for bæredygtig fiskeri. Der er mange ubenyttede ressourcer i dag, og det er også derfor, at vi skal give penge til forsøgsfiskeri. Vi mener, at når der skal laves forsøgsfiskeri, er det vigtigt, at der kvoteres specifikt for det kystnære fiskeri. Det at være medejer indirekte eller indirekte bør også komme med på, således at der er nogen, der er medejere, 5% medejerskab, har 5% medejerskab. Vi fra Demokraterne ønsker at sige, at der er nogen, som ikke skal være i tvivl om, at fiskeriet er det allervigtigste erhverv i Grønland. Det er vigtigt i fiskerihandlen, at MSC sætter MSC-markader på, og det, at KNPK siger, at der skal gøres noget massivt ved fiskeriet, så det vil vi gerne være med til, således at fordi vi betragter fiskeren som et individ, som vi stoler på. Fiskerne stoler på sig selv, og de tjener penge på de forskellige fiskearter, de indhandler, og det skaber arbejdspladser. Derfor skal fiskeriet være organiseret således, at det kan udvikles således, at der bliver flere indtægter. Vi bør alle være enige om, hvordan vi kører økonomien i positiv retning. Så går vi videre til Atassut. Tak. Vi ønsker fiskerne en god morgen og ønsker dem en god fremtid. Fiskerne i morgen på deres dag i morgen. I og med, at der er flere muligheder for at fiske andre fiskearter, der vil mulighederne for fiskerne også blive endnu mere optimale. Derfor er det også vigtigt, at der justeres med hensyn til
arbejdsmængde med hensyn til arbejdsstyrken i fiskeriet, hvor vi blandt andet kan indføre halvfabrikater for ikke at stoppe produktionen. Makreller og tunfisk, som har stor værdi, er på vej, og det skal vi gøre gavn af. Derfor er vores fremtid lys, og jeg håber, at politikerne vil få et godt resultat. Og vi siger tak til Atassut og til samtlige implicerede herinde, eller samtlige deltagere herinde. Det har været dejligt med en diskussion her. Vi fortsætter vores emne i morgen i radioen i morgen kl. 10:30. Så frem du ønsker at deltage og har spørgsmål til dem, der står herinde, så skal du ringe til 36 16 66 fra kl. 9. Debatten her fortsætter lige om lidt, hvor min kollega Walter Tonovsky vil fortsætte med debatten på dansk. God aften. Tak.